bid af håb. Når verden ser sort ud, så skal du vide, at det aldrig fortsætter. Der kommer lys igen. Forår kommer efter vinter. Der er ikke altid lys. Der er ikke altid sommer. Så forvent, at der er mørke tider. Men de forsvinder igen. Som skyerne, der kommer og skygger for solen. Og så lige så stille glider forbi igen. Økonomiske kriser forsvinder igen. Sådan er livets rytme. Så selvom der er jo måske ubehageligt der, hvor du er nu, så vid, at det bliver ikke ved. Det er helt okay at være ked af det. Det er helt okay at være vred. Det er helt okay at være frustreret, bange. Det er naturligt at føle både negative følelser og positive følelser. Men husk, at lyset kommer altid tilbage.